Hej, velkommen til Uffes Verden. I dag der skal det være sjovt på min bekostning, fordi det er nogle af de jokes, som jeg har taget ud af mit show, som jeg har prøvet af, som jeg godt kunne se, de virkede simpelthen ikke. Så nu tænker jeg bare, hey, nu skyder jeg bare for hoften, nu prøver jeg måske på jer. I må gerne skrive, hvis I synes, det er sjovt. I må også gerne skrive, hvis I synes, det er noget lort. Jeg fik mig ikke rigtig til at fungere i hvert fald. Det første, det handler selvfølgelig om at mobbe og sådan nogle ting. Fordi jeg synes, der er sket utrolig meget, siden jeg var dreng. Jeg har hele tiden sagt, at jeg glæder mig meget til at se, hvad jeg bliver for en far. For jeg har altid sagt til min far, at hvis jeg laver drengestreger, eller hvis min søn laver drengestreger, vil jeg aldrig skælde ham ud. Problemet er bare, at drengestreger 2010, de er bare lidt anderledes end 2085, ikke? 1985, det er selvfølgelig det, jeg mener. Der er sket noget, fordi altså, i gamle dage, ikke? Altså, jeg kunne finde på at sætte sådan en spand vand skråt op i min nabos dør, og så ringe på, og så løbe, og når de så åbner døren, så var der vand i hele, du ved, entréen, ikke? I dag, der sætter man jo kraftigt med ild til en hamster og slukker med en golfkøl, hvis man skal lidt sjov i gaden, ikke? Folk er blevet fuldstændig sindssyge. Vi gik på æblerovkraftet, men det synes vi var fedt. I dag, det vil man aldrig gøre, med mindre naboen selvfølgelig har sådan et McFee's-træ, eller et Bacardi Breezer-træ, eller et Ugens Rapport-træ, eller et eller andet, hvilket ville være meget fedt på en måde, men det vil aldrig nogensinde ske. Olfatter, hvor fanden er de blevet af? Og det er der oplagt, fordi alle unge i dag render jo kraftigt med rundt med bukserne helt ned omkring anklerne. Altså, jeg burde jo bare gå ind i 9. klasse, og så bare give olfatter ud, altså. Det var en syre leg, hvor man gang gik hen til sin ven, og dengang der var det altså lidt mere anderledes, ikke? Fordi der sad bukserne godt omkring navnen, og så skulle man bare sådan have hånden helt ned i sådan en svede røv, og så bare hive hans underhylde op, ikke? Så han kunne kigge igennem tidshullet nærmest. Det ser man ikke i dag. Det er slut. I dag, da, hvis man skal mobbe, så er det noget, der foregår med en stødpistol, eller en strømpistol, eller hvad fanden det er, det hedder, ikke? Bare sådan apropos pistoler. Når vi lavede vandkamp, ikke, så havde vi sådan en lille vandpistol. Der kunne sprøjte, 3 sprøjter skulle følges op igen. I dag er der jo supersukker med 10 liter vand, ikke? Du har kraften at spule en kat 15 meter hen ad vejen, mand. Vi har sådan nogle små pistoler, når vi lader krig med sådan en sugekop, med sådan en pil i det. Så er det bare sådan, bang, du er død. Gud eller ej, som du har en sugekop lige i panden. Nå, okay, jamen, så er du død. I dag, mand, i konfirmationsgave, der får de jo kraftedet med spattergevær og paintballpistoler, som ligner rigtig våben og skyder fucking hårdt. Så er det sådan noget, bang, du er død. Nej. Og dit ben bløder for helvede, mand. Det er flosset, det er faldet af. Okay. Så snakkede jeg også om... rejsebureauer. Jeg synes, Tyrkieksperten, fantastisk navn. Også fordi det ligger lidt ligesom i navnet, hvad det er eksperter i. Og det er sjovt, at de reklamerer også med rejser til Thailand. Hvad er de så til det? Nogenlunde til Thailand, men eksperter til Tyrkiet. Men det er jo fedt navn, fordi man kan ikke rigtig klage, hvis man har haft en dårlig tur til Norge. Så man tager hen, hvis jeg prøver, at jeg har haft en dårlig tur til Norge. Så siger, det skal du ikke tage til Norge, der er vi totalt ringe, mand. Du skal tage til Tyrkiet, der er vi eksperter. Det er godt. Så det er nogle af de ting, jeg har gået og synes lidt mere, og det var nogle af de ting, jeg prøvede af i forgårs, som jeg har pillet ud med show. Det er små ting, det er egentlig meget sjovt, men det er ikke sådan rigtigt. Det er ikke 200 kroner værd, man siger det sådan. Så i aften, der tager jeg afsted og prøver ting af, der ligger under bæltestedet. Det glæder mig meget til. Det bliver dejligt. Der er mange, der spørger, hvornår fanden jeg kommer til Næstved. Jamen, altså, sådan som det ser ud nu, så vil der nok blive lavet en turné efter jul. Altså efter i 2011, hvor jeg tager de lidt mindre byer. Blandt andet Næstved. Sådan, mand. Hvad så? Exas i Næstved, mand. Der er optrådt. Sådan. Det tror jeg ikke ligger der mere. Med nogle år siden. Men, og Bornholm og alle de der ting der. Vi skal nok få kigget på det. Nu tager vi lige de store byer, de store steder og får banket det op. Og så tager vi den derfra. Jeg er ude som lysrøsnøde, da jeg skal ned og hente min søn i vugstuen. Og det glæder mig satan med til, mand. Så have en dejlig dag alle sammen. Hej.